Men du er jo udmærket godt klar over, at vi er her på grund af haven derude. Ja. Ja. Og vi har også været lidt rundt og kigge nu her, og vi jo faktisk kunne observere, at indtil videre jeres største forhindring, det er jo at komme ned i haven. Ja, den er rimelig udfordrende, man kan sige, vi skal hele vejen udenom, og dem vi har jo tit ofte svagt gående her. Altså, de går jo ikke så godt, og man kan ikke gå så lange distancer, så det er sådan lidt, så sidder de i en kørestol, og så er det lidt nemmere at komme lige med dem, men det er lidt en udfordring. Eller så skal de lære nogle trapper, og det er jo ikke sikkert, at alle sammen kan. Nej, det er præcis.